Jeg vil nu gå ind i ambulancen, og så vil jeg lave lidt woodwood. Og jeg siger det bare, det er skidesvært, fordi tingene de hopper rundt og leger bum. Prøv at høre nu, hopli, bip. Så det flyver rundt omkring, både op i tarmene og hele svineriet. Og det flyver rundt omkring. Kan ikke gøre en skid. Den er rigtig rimelig svært at klare den her. Men jeg har klaret det hele før. Skal bare gøre det igen. Der er sådan noget, hvor du skal være oppe i månen og gøre det. Det er skide sjovt. Så svæver tingene rundt omkring. Det er skide sjovt. Osi. Væk med det short. Så hvis jeg er røv, så kan jeg godt bare sige hej. Det der ekstra hjerte, ikke? Væk med det lort. Det får vi ikke brug for mere. Hej. Eller måske gør vi. Bare lige pas på det der ekstra hjerte, ikke? Shit, det er hundjerne. Kom så op med dig, din lille lort. Okay. Så vil du bare det andet op først. Hapsi. Hala. Hvad så? Nej, jeg skal have en af tingene. Yes. Nej. Væk med det lort. Ja. Shit, det er fandme svært. For helvede. I satan ind med. Og for helvede. I sukian. Hvorfor fuck har man en colaflaske? Sådan du. Sådan gør man det. Pis, jeg er sgu ikke færdig. Fuck. Jeg skal bruge en kniv til at operere ham her. Jeg skal bruge den kniv. Det er fandme tæt på. Hjertet er pisse lige meget lige nu. Jeg skal bare... Hjertet er selvfølgelig ikke pisse lige meget, vel, men... Yes! Jeg fik det fri! Jeg fik sgu det lort op! Haha! Yes! Sådan! Fuck, hvor dejligt, mand. Vi ses derude.